Okay. Så det vi gør, det jeg holder fast her. Og kameraet ser fint ud, når jeg sidder og kigger her. Ej, det kan godt være, den skal bare lidt ned. Jeg vil lige kigge den lige ind i hovedet på mig. Bare træk i den. Du behøver ikke løsne den. Du kan bare rive lidt over. Ej, jeg har strammet den godt. Nå, okay. Sådan er det ikke. Ja, sikkert. Det er nok sikkert. Ja, det ser bedre ud. Nu er det ikke direkte i hovedet. Det vil godt være, at jeg gør det hele tiden, jo. Det kan det godt være. Nå, inden du tager kæden ud, så skal du lige tage og så den her, og så rive den vej. Og så prøve at gøre den lige, så nogenlunde. Og så skal jeg sætte med bare. What the hell? Hvad er det, der? Hopefully, jeg skal det er det. Hvor fanden lægger du på det? Hvorfor sidder det fast? Det ser godt for sent, så den der. Åh, det er lige sammen på den der. Sæt. Min til. Det er den skal gå ud. Det er det. Det er sådan det. Det er lige bare tilbage. Åh. Prøv lige at vente lidt. Sådan der. Vent. Jeg skal lige have rykket den med. Sådan der. Drej den lige igen. Jeg kan ikke. Nej. Se, nu begynder vi at nå det op, hvor det begynder at blive rimelig svært. Og få fat i det. For søden da. Okay, jeg tror ikke, jeg kan stille den mere. Du måske kan nu, hvor du sidder i spænd. Ellers så bliver du nødt til at stramme. Prøv. Jeg kan ikke bevæge mig overhovedet, jeg bevæger mig halvt vildt. Nu tror jeg, den er her. Bare lige på omgangen. Jeg skal bare lige have fat igen. Nu er den deroppe igen, hvor jeg ikke kan nå den. Det er lidt dumt. Du skal bare pille hele motoren af. Jeg sidder og så tænker på, at det kunne være meget nær, hvis motoren slet ikke sætter. Så ville jeg bare ikke kunne spænde den ordentligt. Nej, det er rigtigt. Ja. Så er det ikke... Jo, det sidder helt vildt godt fast. Det var fint. Okay, for godt. Okay. Det var en hård omgang.
Så skal vi have trukket kæden ud på. Jeg må stramme vores bælter på, for de sidder jo ikke så stramt. Sidder den fast, den her? Det gør den ikke. Nej, den er meningen, den skal strammes op bagefter, men den sidder i rigtige spot. Ja. Og så nu trækker vi kæden på. Nu trækker vi kæden på, så nu må vi tage kæden frem. Når vi stiller kæden ned her i, så kan vi trække den hurtigt, så ved vi roughly, hvor meget der skal. Ja, så starter vi med den her gætter på. Ja, det er sgu nok det bedste. Den her er kobling, så der overhovedet ikke fast, Mark. Jo, det er fordi den sidder inde på en note, og den note, den har måske været så lidt løs. Den sidder sådan. Ja, det er fedt. Er det den rigtige feder, du er på det? Ja. Ja. Så hvis vi kører den ned under først. Ja. Bam. Bam. Exakt. Og så ikke ovenover. Hvorfor ikke? 8-tal. Okay. Sæt den på den nu. Og så skal du køre den ned, og så skal vi have den til at sidde så... Det gør ikke noget, hvis den er en lille smule løs. Sådan der måske. Ja, så vi husker lige, at det... Okay, skal det led her et sted, vi skal af, ikke? Jo. Slukkesvæggen der? Ja, det er sådan, jeg har fat i lige her. Den der, ja. Den her skal køres tilbage. Hvad er det, man? Ja, jeg kan være. Så det er ikke sådan, det er sygt. Nå, nej, det er sådan. Måske gør det på det. Ja, på den halvvej, så går den halvvej væk. Okay, har du det sådan? Vi har ikke det vi fik noget 3 Hvad så ikke? Det er så fint, det kender det meget minus. Vi har ikke brugt det. Men kan vi også cykle? Men er det smutter? Eller nej? Jeg tror bare, det skal det. Så. Okay, nej. Okay, det skal. Jeg har rød tank. Okay, så det er nok ikke, man kan tænke på. Så nu er det godt til. I guess. Det er ikke det vi skal. Ja, det er ikke det vi skal. Nej. Så jeg kan godt komme ud til det skal ikke. For det er hårdt. Jeg har en lang tid den på sig sammen. På den sammen, det skal sammen på en der åbne her. Den er nu. Det er langt til kendt mig så. Nu går vi den her først, så gør det rigtig fedt. Så så lige. Nu skal vi den. Og så skal jeg den her. Så kan jeg bare få den her igen, ikke? Tænk lige det. Sådan her. Bukse. Jeg får godt det så. Jeg mener lige om det løser ikke. Det var så langt den lå ind først. Så skal du bare ikke ud. Hvor vi så gør vi det her igen. Nu går vi halvvejs igen. Så tænker den der væk. Så er vi næsten væk med den der. Kæft, det tror jeg sgu nok. Skal vi finde det, så du væk. Det er væk. Jeg kan lige væk. Ja, så skal det der. Nu er det nærmere den. Jeg skal ikke stå igen. Fra den her. Så vi skal tænke os på det. Så det gør. Så ikke ser. Så det er det der. Det gør det. Det er bare lige så skidt, det tænker jeg. Ja, jeg har brugt en anden spil, der er næste. Hjemme for sådan. Jeg bliver bedre. Der var det helt nej også. Måske bare den igen. Ikke den der. Den andre. Nej, den der. Vi har ikke så med. Ja, det vil faktisk. Den er med skåkasse. Det er godt til vores også. Det kan finde nogen fra bilen. Ved du mere? Skal det gå? Nej. Så kan vi smage. Nej. Jeg er ikke så godt. Jeg er ikke meget ud. Så what the hell? Vi tog så har vi det op. Du skal ikke med hammer. Det er bare den. Du skal ikke med hammer. Ja. Hvor er det næste? Hvad skal jeg læse? Tak skal du have. Tak skal du have. Jeg vil spise mere. Nå, den der. Jeg skal sådan her. Nej, jeg skal have den. Det er jo lige det. Hvordan var det? Den her lige test. Det var lige den her. Så skal jeg igen bruge den der. Den gør det. Det skal bare så vi bruger noget der. Okay. Så var det jo bare spændende mere. Så skal man giv os en hammer den bedste. Hammer. Så prøver jeg så. Ja, det. Det er vi gør det på en helt rigtig måde her. Nej. Det skal man prøve. Jeg har det smukt. Det er ikke så tanken. Motor den der. Så nu kan jeg tanken igen.
at sende det. Jeg kan lige. Ja, så. Jeg skal bare holde den. Jeg lægger det heroppe. Det er satisfying, det der. Ja, du hiver bare til. Det er sådan et eller andet, der ikke sidder helt som det skal, men det er sikkert fint. Nå, kan vi overhovedet sætte den sammen? Det kommer til at passe perfekt, gør det ikke? Jo. Hvor er den henne? Den er over ved dit ben. Det er faktisk lidt farligt, at det kommer til at passe så perfekt. Er det? Ja. Vi finder ud af, om det bliver for farligt. Kan du se? Ja. Det er bange. Ikke vide, hvor mange ting jeg har tabt herinde, før du kommer også. Jeg skal se efter svejs i det hul der. Au. Den her kunne nok egentlig godt have brugt lidt mere. Nu gør vi lige ved den næste. Fuck. Den kan godt. Den vil gerne. Du ved den ved. Nej, den vil ikke. Den vil gerne. Jeg stretcher den bare lidt. Makker. Den kan ikke. Den skal have et led. Fuck. Nej, så nu. Nu. Det er tæt på. Vi må da kunne rykke rundt i kuglejren eller et eller andet. Jeg siger bare fuck. Nå, hvis vi skulle have brugt et led mere, ikke? Så er det bare, at vi skal bruge den her til den her. Ja, så bare hamre halvdelen af jer nu. Ja, basically. Ja, så lad os gøre det. Det er måske lettere. Nå, så husker vi lige, at vi gør den et led længere. Ja. Nå, hvor langt skal vi holde den faktisk? Nu er der for langt til nu. Så den er gang for langt. Ja, vi skal i hvert fald så minimum for langt. Skal vi køre her? Og så sikkert faktisk også derfra. det siger. Så meget skal bruges, så køber jeg også lige hæve den sammen. Jeg synes, det er løsningen, det er fint. Det er meget mere. Det er meget mere. Det er på. Okay, prøv at sætte den på den. Hold den der, og så kører den op her, og så siger vi bare sådan der eller den der måske. Det er, så har vi noget ekstra mere. Nej, vi skal ikke så meget. Den her skal det samme. Er det der? Det er der. Det er der. Så har vi den der, vi kan ikke tage den af. Så har vi meget der. Jo, det er på den. Vi tager den der. Godt, husk, jeg vil den der. Fuck, jeg vil slå den. Jeg vil slå den. Det er sådan. Jeg tænker, hvad var det ikke to? Den ikke? det er sådan. Okay, hvad er det? Og så går vi. Simpelthen der bliver en Det er så fint, okay. Vi får brug for lige der. Det er lige meget den over her. Så vi kan købe den her. Så går vi nu. Nu går vi til før, så kan jeg trække den her væk her. Men tak. Så er den væk. Men tak, jeg er den væk. Nå, den er her. Men før kunne jeg trække den igennem lidt, fordi... Den er simpelthen løst. Det var ikke det sidste. Sådan er det. Ja. Det er lige. Jeg tager bedre. Den til dansk, den har gjort heller ikke. Mhm. Det er ikke sådan, hvad jeg gør det. Så bare fint, det bliver skidt. Så nu sidder den der. Og den er lidt spændt. Og så sidder den her med, spændende, I guess. Det kan godt slå mig siden, altså. Nå, så sådan. Så vi kan få noget. Nej, det er spændende. Vi var blevet til sidst. Det skal vi. Ligesom at se, hvor det er. Au. Det er ikke godt. Jeg tror bare, det Skal vi med det? Har vi. Nu bliver det. Så kan vi bruge den igen. Herovre. Og det er en fin mikro. Ja. Welcome to the jungle. Finder jeg lige et par høreværn til dig også, så du ikke Thank you, kind sir. dør fuldstændig. Det er det. Hvis jeg bare skal gøre. Ja, det bliver ikke
kedelig mig. Det tror jeg sgu. Så tager vi den af igen. Så tager vi den af. Så kører vi igen. Choke til den der power, den skal bare... Nej, det skal den ikke. Den skal være her et sted. On, off. Ja. Okay. Er du klar? Altså i princippet ja. Hvor vi løb tør for benzin der. Faldt ud derovre. Jeg fik det. Hvor godt, du har det også på fuck, man. Den sender jeg til alle folk, jeg kender det der. Hold kæft, hvor det godt. Hvor er det genialt, mand. Vi snakker ikke om, hvor meget den bevæger sig fra den ene side til den anden. Jamen, jeg ved sgu da ikke lige, hvor den sidder henne lige nu. Altså, det sidder sgu da ikke, hvor den starter. Nej, det gør den sgu ikke. Jeg kan bare ikke forbindelse her overhovedet. Nå, jeg har. Ja, det har jeg ikke. Vi skal bare på det der dejlige 5G-netværk. Det rækker rigtig langt. Det var en kæmpe succes. Det var en gigasucces, Tuborg. Bortset fra, at vi lige den Ja, udover det lige har... Kan vi ikke lige... den er varm. Den er rigtig varm. Fan. Okay, så... Hvad er det, der har rykket sig? Ja, kan du se nu? Ja. Det er sgu da hele aksen hernede, der rykker sig. Ja. Men så har jeg nok ikke spændt den ordentligt fast, kan du se. Nej. De to andre akser ser fine ud.